Pelle fra Copenhagen Sundays, jeg sidder her i Max Strudals smukke hjem, og det er måske lidt mærkeligt, at man besøger en spiller, der måske mest af alt er kendt for sin tid i Brøndby Superligaen i hvert fald. Men han havde jo også en kort tid i FCK, og anledningen til, til at jeg er her, er, at Mark bliver 50 år lige om et øjeblik, og det var værd at markere, så tak fordi jeg måtte komme. Selv tak, det er en fornem, at I kommer forbi. Jeg er meget beæret. Super. Og jeg kunne godt tænke mig, inden vi sådan snakker med FCK-tiden, at du måske bare sådan kort fortæller om, fra du er i Hvidovre og videre, til du kommer til Borussia Dortmund og Grasshoppers, den rejse der, og så frem til det, der hedder Vejlekøbmændene, som er lidt spændende, og som er noget, man vil ryste på hovedet af i dag, og måske også burde have gjort dengang. Ja, præcis. Jamen, det kan jeg godt. Jamen, jeg starter jo min seniortid i Hvidovre, efter at have været rundt i nogle små ungdomsklubber. Jeg startede jo i den her lille by, hvor jeg bor, som hedder Bramsens Idrætsforening. Og der var jeg helt til, at jeg var 12 år, hvor jeg jo spillede på et hold, hvor de var fra 1-4 år ældre end mig selv, og min far startede fodboldholdet sammen med pedellen. Der var ikke noget andet. Og det hold kunne vi så holde fast i, indtil jeg var omkring, omkring de 12. Så var jeg på år i HBI, altså i Holbæk. Og så var jeg et par år i Benon, eller stod der i Roskilde, 1906. Og så kom jeg ind til mit sidste yndlingsår i Hvidovre og spillede YDM derinde. Og så inden jeg var færdig der som ungdomsspiller, så begyndte jeg så at blive flyttet op på førsteholdet. Og det var lige der, hvor den skifter fra at hedde første division og så blev Superliga. Mm. Men var med derinde i et rigtig spændende sæson og sådan ting. Og så kom jeg så til Næstved. Og jeg tror også, det er vigtigt lige at sige, at Næstved og Hvidovre var jo dengang noget helt andet, end de er i dag. Det er altså klub og position så prestigemæssigt. Altså det var jo ikke præcis det, vi kender dem for i dag med lavere divisioner. Det ikke. Jamen altså Hvidovre var jo første udfordrer til for alvor til Brøndby på Vestegnen. Altså det var jo, de duellerede jo med spillerne imellem, og der var jo også mange spillere, der kom i sidste ende fra Hvidovre og ud til Brøndby er blevet en stor del af den her kerne, som var med til at skabe en masse mesterskaber. Jeg kender jo om nogen, selvfølgelig Peter Schmeichel, som jeg også spillede sammen med ude i Hvidovre, kort tid inden han så smuttede til Brøndby der, ikke? Og blev keeper der. Så det var virkelig store klubber på det tidspunkt, og Hvidovre også med i europæiske sammenhæng jo, og mestre det hele, så det var på den måde en lidt større klub, end det er i dag. Det er rigtigt. Og så røg jeg til Næstved, som jo også var med omkring mesterskaberne på det tidspunkt. Taber jo til det gamle FCK, der stadig hed KB dengang, i en mesterskabskamp nede på Næstved Stadion, hvor at KB kunne nøjes med uafgjort. Og der var to topscorer på det tidspunkt, der kæmpede om titlen også. Næstveds topscorer Mogens Hansen. Og så kan du nok selv nævne den anden. Jeg tror, vi snakker om Aabæk. Lige præcis. Hans Aabæk, og som jo selvfølgelig scorer på et hovedstød nede på Næstved Stadion, der gør, at de bliver mester, og at Næstved bliver toer. Og du har vel trænet hans søn senere, eller har du ikke haft Kim i... Rigtigt. Lige præcis. I Nordsjælland. Har arbejdet med ham. En fornøjelse. Faktisk også en dygtig afslutter. Det må vi give. Ja, synes jeg. Præcis. Men en rigtig dygtig afslutter og fantastisk sparke, fantastisk venstreben, men det er jo en helt anden historie. Men så kommer jeg til Næstved, og er jo så med i Næstved der i 88 til at opnå et lige så fint resultat, for faktisk også sølv der. Og så kan jeg jo glæde en FCK, jeg som dig at sige, at vi slog jo faktisk Brøndby på Brøndby Stadion. 5-3 i en sindssyg kamp, hvor vi var bagud 3 ved pausen. Og så vinder vi den i anden halvleg, hvor jeg blandt andet også selv scorer. Kurt Jørgensen scorer også, og så vinder vi kampen og vinder samlet 5-3. Og så får Brøndby overrækket deres guld bagefter, men det var en lille smule malurt i bæret, at de lige tabte 5-3 i den kamp der. Men det gjorde så, at vi gik ned i sidste kamp og fik uafgjort mod Herfølge på det tidspunkt, og så fik vi sølv. Og så blev jeg solgt til Dortmund. Og det var så også en meget sjov historie, fordi de har været et stykke tid, uden jeg vidste at kigge på stadion og sådan ting. Og så havde jeg bare fået at vide, at der var også nogle andre tyske klubber og sådan ting. Og så lakker sæsonen mod enden, og så bliver jeg inviteret derned. Manageren Claus Gerster ringer fra Dortmund og siger, har du lyst til at komme ned? Og så siger jeg med det samme, ja. Fordi der vidste godt, der havde jeg fået bekræftet herhjemme, at de havde også været og kigge mig og følge mig en del af kampene, også ungdomslandskampene og sådan ting. Så siger jeg ja tak.
Og dagen efter, da jeg skal rejse, der ringer Ole Hønes fra Bayern München. Og så spørger om jeg havde interesse i at komme ned og kigge på klubben og tage et møde med dem. Og så skulle jeg træffe en hurtig beslutning, og der var jeg så ikke i tvivl, fordi Dortmund var de første, og jeg følte selv, at jeg passede godt ned til den her arbejderklub nede i Midt-Tyskland der. Så jeg sagde pænt nej tak, og så sagde jeg, at jeg er på vej til Dortmund. Så ja, det var meget sjovt. Så var den dør lukket. Så var den dør lukket, rigtigt. Vi hilser kort på hinanden på andre gange, men du har ret, det blev så ikke til mere den omgang. Men jeg skrev så med Dortmund. Og det er vel, altså det er en kæmpe klub. En kæmpe klub. Var det også dengang? Absolut. En klub, der var helt vildt på vej frem. Og i det år kulminerer det jo også med, at vi bliver pokalvinder, inden jeg tager videre. Jeg er med i hele i Bundesliga-året der, og får jo som ung talent. Jeg er jo ikke mere end de der 19, der kommer ned. 24 kampe. Og er med i pokalturneringen også, hvor vi blandt andet møder Stuttgart med Klinsmann og sådan noget. Men det er en lang historie. Men vi vinder så pokalturneringen, og det er jo med til at kickstarte Dortmund for alvor. Dengang hed det Westfalen Stadion, og der var plads til de der omkring nogle 50.000, som også var fyldt op. Altså vi kunne høre det fra hotellet, spillerhotellet, allerede 2 timer før kick-off, så var der allerede fyldt nede på den store sydtribune, og stod der sang dernede. Så det var legendarisk og vanvittigt, en vanvittig oplevelse at komme til og komme fra Næstved, eller fra dansk fodbold generelt, og så komme ned til så stor en klub og være en del af det og være med til at kickstarte den klub. Så efterfølgende kommer der så nogle andre historier, fordi grunden til, at jeg forlader Dortmund, er jo faktisk, at jeg er med omkring landsholdet, og på det tidspunkt var Sepp Piontek jo landstræner, og der var krav jo lidt anderledes til at være landsholdsspiller. Der hed det sig, at du skulle være fast mand på dit klubhold, og hvis du ikke var fast starter, så kunne du ikke komme i betragtning til en udtalelse. Og det gjorde... blev lidt op, kan man sige. Ja, det blev det. Præcis. Lige præcis. Det ændrede sig en lille smule. Men det betød så, at jeg træffede beslutningen, fordi det største er stadig for mig at spille for mit land og repræsentere mit land. Så jeg træffede beslutningen og sagde, okay, så må jeg vælge noget andet. Måske for nogen et step ned, men hvor jeg så sikrer mig spilletid og spiller fast. Og så kiggede jeg mig omkring om det, og havde nogle forskellige valgmuligheder. Og der kommer der så en Ottmar Hitzfeldt, som lige var blevet schweizisk mester i Aarau. Og kontakter mig og siger, at han vil gerne have mig med til Grasshoppers. Fordi han er blevet ansat der som træner nu, og han skal være med til at gøre dem til schweiziske mester inden for rigtig kort tid. Om jeg vil være en del af det. Og det solgte han rigtig godt, så det sagde jeg tak til. Og så går vi jo ned det første år og vinder det dobbelt. Bliver både schweizisk mester og pokalvinder. Og året efter bliver vi også schweizisk mester. Og så sker det, at så kommer nogle andre, og det er det, vi kommer ind på, hvorfor jeg så tager hjem. Men Ottmar kommer jo så til Dortmund efterfølgende, det er jo det, der er meget sjovt også. Altså han henter mig i Dortmund, så går han selv ind og bliver Dortmund-træner, og så kender alle jo historien med, at dem gør han jo også til tyske mester og pokalvinder og Champions League-vinder, og så tager han det næste spring netop til Bayern og gør det samme med dem, ikke? Så han havde jo så en fantastisk træner. Men der var ikke mulighed for, at du skulle følge med der til... Der var snak om, da han tog til Dortmund, og at jeg eventuelt var kommet tilbage, men der kommer nogle andre scenarier ind, der gør, at det ikke lader sig gøre. Og det er også fint nok. Det, der sker i Schweiz på det tidspunkt, det er, at lønningerne er relativt høje, og der er altså nogle spillere dernede af en kaliber, som er rimelig højt på det niveau, som jo nok skulle have spillet i udlandet. Men det fortæller noget om, hvor højt lønningsniveauet var i Schweiz på det tidspunkt. Og det betyder også, at alle præsidenter sætter sig sammen og simpelthen siger, at der bliver en 30% lønnedgang for alle. Lige meget, hvor man var henne. Og der var vi som sagt lige blevet mester et par år i træk, som tænkte, så det havde jeg ikke lyst til. Nej, det, nu du siger det, så kan jeg sgu godt huske, at det gad du ikke acceptere. Nej, det gad jeg ikke acceptere. Jeg synes, det er underligt, når man har succes at levere varen, at man så skal træde ned i løn. Altså, men jeg kan godt se det samme set bagefter, kan jeg godt se, det er det rigtige at gøre, når det var så ekstremt. Altså. Og det var også en dygtig spiller, jeg lå og kæmpede mod omkring topscorer-titlen i Schweiz på det tidspunkt. Det var en Ivan Zamorano, som de fleste nok husker, der kom til Real Madrid, og en Stefan Chapuisat, og så videre. Der var mange dygtige angriber. Men jeg tager hjem. Og det viser sig, at Vejle jo så er interesseret i at få med, men dengang var der jo et andet transfersystem på den måde, så Vejle-købmændene køber mig til dem og får hjælp dem og får undgå med nedrykningen. Og så på den måde kunne jeg forlade Grasshoppers, og så havde jeg allerede nogle interessenter, nogle klubber, der gerne ville signe mig, men det kunne jeg ikke få lov til at Grasshoppers, fordi de ville ikke af med, at de ville prøve at tvinge mig til at skrive under med dem. Men det ville jeg jo så ikke, og da de så ser, at jeg så skriver under med Vejle, og de kører hjem, så er den lukket og slukket. Og så skulle jeg være Vejle et halvt års tid at hjælpe dem og undgå den der nedrykning, og så skulle jeg selv videre i teksten igen. Der var både på det tidspunkt nogle engelske og
og nogle franske klubber, der var interesseret. Men så sker der også det, at jeg bliver skadet, får min første store knæskade, og der sætter mig ud af spillet i 9 måneder, og gør så, at jeg ikke kan hjælpe Vejle andet. Den ene kamp, det blev til mod AGF, hvor at, for jeg godt nok scorede på kasser, men, men samlet set kan jeg ikke være med til, at de undgår nedrykningen. Mm. Og så skal jeg tilbage, og der er de jo som sagt i første division. Så bliver jeg lejet ud til Næstved, hvor jeg hjælper dem til at undgå nedrykningen i 92. Og så kommer jeg jo til FCK. Men er det stadig, er det en, du udlejet, er du stadig ejet af de her Vejle-klubber? Præcis. Det er, sådan, altså, det er et helt andet forhold. Det er en gruppe forretningsmænd, der er gået sammen og egentlig ejer din spillerlicens? Eller lige præcis. De har min licens, fordi de har købt mig. Og ja. det er jo en helt anden struktur, end der er i dag. Ja. Og hvis vi skal gøre historien kort, så da jeg så forlader FCK er kort over frem, fordi jeg var jo igen lejet ud, og man kan jo kun blive lejet ud til én klub i indeværende sæson. Man kan ikke blive lejet ud til to klubber, så må jeg lige træde ned og spille kvalifikationsrækken med frem, der lå omkring oprykningen der. Inden jeg så går hen og efterfølgende bliver Brøndby-spiller. Da jeg forlader Brøndby, der er der mange, der siger, hvorfor gør jeg det? Men det gør jeg lige nok, fordi der sker det her, der hedder bossmanddommen kommer, og den falder. Mm. Og det betyder lige pludselig, at alle fodboldspillere bliver fri efter kontraktudløb. Og det gør faktisk, at jeg har mulighed for igen at tage til udlandet. Og på den måde siger jeg så til Brøndby, at jeg stopper, når min kontrakt løber ud. Og der prøvede Per Bjerregaard så at sælge mig, og det er også meget, meget tæt på, at jeg blev solgt til en engelsk klub. Jeg tror, det var West Ham på det tidspunkt. Men det lykkedes så ikke rent økonomisk i sidste øjeblik. Og så siger fint nok, så går jeg lige ned og spiller hos Næstved igen i nogle måneder, og så drager jeg afsted. Mm. For jeg vidste, at der var mulighed igen, både til at komme til England og til Frankrig. Og så sker der så det igen uheldigt. Igen, jeg får så min anden store knæskade i det andet knæ. Og det gør så, at det ændrer sig lidt min karriereforløb. Og jeg igen er ude i 6-7 måneder og kommer tilbage derfra. Og så bliver det ikke engelsk fodbold eller fransk fodbold, så bliver det så græsk fodbold. Og der slutter jeg så nede, fordi der får jeg så endnu en knæskade. Og så starter så et andet forløb med trænerkarriere. Præcis, med trænerkarriere. Men da du kommer til FCK, er det, hvordan sker det? Er det de her Vejle-folk, der tager kontakt til FCK, eller FCK tager fat i dem? Eller hvordan fungerer det? Og hvad har du at snakke med klubben, inden du ligesom drager? Du kan jo sikkert huske, hvem der er præsident på det tidspunkt, ikke? Og hvem der var manager, kan du det? Ja, jeg kan huske, at det er Benny Johansen, ikke? Og så er det vel, er det H.C. Hansen, der er bestyrelsesformand, eller er det... Han er direktør, ikke? Jo. H.C. Hansen er direktør, og så er det selvfølgelig Gulle Harald, der er bestyrelsesformand. Ikke? Præcis. Og sportschefen er, nu skal jeg lige tænke mig, hvad det sidder på. Det er vel Mathisen så på det tidspunkt? Ja, det er rigtigt. Frank Mathisen. I præcis. Gamle dage, ja. Præcis. Og så, som sagt, Benny Johansen som cheftræner. Og det, der sker efter, jeg kommer tilbage fra den første knæskade der, det er, at FCK henvender sig, og som jo lige er blevet nyskabt, der i 53 år kæmpet om at vinde deres første mesterskab. Og det ville man gerne styrke holdet og få opfyldelse de her målsætninger. Altså bestræbelserne i at nå det her mesterskab var så vigtigt på det tidspunkt, og hvilket man sagtens kan forstå. At de så tog kontakt til mig om, at jeg ville være med til at hente mesterskab hjem til dem. Og det ville jeg rigtig gerne. Så det synes jeg var rigtig interessant. Og jeg har nogle gode snakke med Benny Johansen og Frank Mathisen. Og Harald også indenover. Og alle var informeret mig omkring klubben og tanken og ideen omkring det. Og alt var fint, kan man sige. Så starter jeg derinde. Og så... Hvem er det, du ligger og konkurrerer med der? Det er Manne og Martin Johansen præcis, fremme i angrebet. Præcis. Lige præcis. Det er de to, der ligesom... Lige præcis. Og det gør så, at... Og der er jeg landsholdsspiller på det tidspunkt. Og det er vigtigt for mig, igen, som jeg også sagde i indledningen af denne her snak, at landsholdet har altid været det ypperligste for mig. Og Benny, han kørte noget rotation, finder jeg så ud af, hvor jeg så var lidt ude, så var lidt inde, byttede både med Manne og Martin og det der, og man kan jo sige, at i dag havde det måske været fint nok, men for mig på det tidspunkt, der skulle jeg ville spille. Mm. Så jeg var ikke helt tilfreds med det der rotationsprincip, og det siger jeg også relativt tidligt til Benny. Kan du huske, jeg tænker, føler du, at du er en større stjerne end de to, for der er ikke nogen af de to, der er inde omkring landsholdet på det tidspunkt? Præcis, man kan godt sige, at på det tidspunkt var der mere røre om min person, fordi jeg netop var en mere eller mindre fast del af landsholdet på det tidspunkt, end de var.
Men jeg har jo respekt for det den dag i dag, specielt også efter at have fået trænerbrillerne på, at han selvfølgelig også har en enhed, en sammentømret enhed. Og han har måske set mig mere som en, der kunne være med til at styrke kvaliteten på holdet, men måske ikke at love mig fast spilletid. Og det er der jo ingen træner, der kan det, så det kan jeg jo godt forstå, når jeg ser det i bagspejlet. Mm. Men på det tidspunkt, hvor det bare er vigtigt for mig, at jeg spillede, fordi jeg vil gerne bevare min landsholdsplads. Og der var det ikke tilfredsstillende kun at så komme ind i nogle kampe og spille kvarter 20 minutter, og andre kampe startede og sådan ting. Det der ud af, det var ikke optimalt. Hverken for min formkurve, eller heller ikke for at bevare min landsholdsplads. Så jeg vælger jo så at informere klubben om, at jeg vil gerne træde ud igen, fordi jeg vil gerne hen og spille fast. Det var de så ikke helt glade og tilfredse med, men må jo så acceptere det også, da jeg så blev udtaget, på trods af, at jeg ikke har spillet fra start 11'eren i alle kampene, så bliver jeg alligevel udtaget af Richard Møller Nielsen. Og jeg går så også ind og scorer i næste landskamp der, på trods af at jeg ikke har spillet så meget, eller i hvert fald sådan lidt mere. Og hvad når du spiller 5 kampe? Du starter med at score i en pokalkamp, ikke? I din første kamp. Og der har du nok mere styr på statistik. Ja, jeg tror, det er noget, der er en retning. Ja, præcis. Så jeg er med i nogle kampe. 3 pokalkampe og 3 Superliga, tror det bliver taget. Præcis. Og så, så er der jo så det her scenarie, der kan jeg også fortælle sådan en lille anekdote, der er meget sjov. Det er måske ikke alle FCK-fans, der ved det. Men jeg spillede jo så sammen med en del af FCK'er, og det gjorde jeg jo så netop i fra. Mm. Fordi det, der sker, det er, at jeg må træde ud af det her og sige, okay, fint nok, så det må vi acceptere, du vil gerne vælge det og det her ting. Og det er sådan meget udramatisk, selvom det er til irritation for alle parter, kan man sige, fordi vi kunne godt have været for uden jo. Ja, det blev skrevet op i pressen. Ja, det er klart. Det er jo kæmpe. Nej, pressen synes jo, det er en fantastisk historie, og de kunne koge en masse sup på det. Men vi ordnede det faktisk relativt udramatisk internt, synes jeg, altså at afklare det og sige, men det kunne Benny godt se, det måtte han jo acceptere, hvis jeg havde det sådan. Og jeg, som simpelthen, ville bare spille bold hele tiden og være på, så det kunne ikke lade sig gøre anderledes. Men så trædte jeg ned, altså jeg var jo stadig ejet af de her Vejle-kommand. Og når du har været lejet ud i en liga i det indestående fodboldår, så kan du ikke lejes ud igen til en ny klub i det samme liga. Så der bliver jeg nødt til lige at tage et step ned i 10 kampe, der var tilbage i kvalifikationsrækken, hed det dengang, hvor Frem blandt andet var, og lå og kæmpede med om at rykke op i Superligaen. Og det var jo meget sjovt, fordi da så kom jeg derned og forskurede en masse mål for dem og de der ting i de der 10 kampe, men det hold, der var der i Frem, efterfølgende bliver jo splittet fuldstændig op i 2 lejre. Nogle ryger til Brøndby, og nogle ryger til... Præcis. Hvor den ene halvdel af det hold, de ryger til FCK, og den anden halvdel ryger til Brøndby. Og det kan jeg så sige, at dem, der røg til FCK på det tidspunkt, det var jo Mio. Mm. Det var... Var det der sådan noget Kaus og Gjoldbass også? Kom de der? Ja, Michael Gjoldbass, rigtigt. Gjoldbass, ja. Og så var der ham midtbandspilleren fra Roskilde, en lyserød Kim Mikkelsen. Som var stor som et ondt år, men faktisk havde teknik. Præcis, ja. Lige præcis. Du har en god hukommelse. Så de gutter, de røg til FCK. Og så den anden halvdel, det var så Thomas Thøgersen. Det var, hvad hedder, Dan Eggen. Det var Søren Kolding. Ja. Og det var jeg selv, sagde hunden. Var det også Ruben Bakker, eller var han allerede... Nej, han er yngre. Han er yngre. Jeg mener, Ruben var i Brøndby på tidspunkt, okay. Der kommer, fordi han er en del af hele det her Danmarks hold, som senere hen bliver mesterholdet. Ja. Altså, da jeg spiller i Brøndby, der er hele Danmarks holdet. Det er jo Sand-brødrene. Mm. Peter Ebbe Sand. Det er Ruben Bakker, det er Per Nielsen, det er Allan Ravn, Kim Daggaard, altså alle de her gutter. Bumperbo og kommer ind altså, og alt det her, ikke? Så det var hele Danmarks holdet, der som langsomt blev sluset ind til første år, og så også senere hen gør det helt fantastisk, også bliver mester og sådan ting. Ja. Men hvor lang tid når du sådan, altså ud over kampene, hvor lang tid når du så at være i FCK? Altså hvor mange måneder? Ja, det ved du nok bedre. Jeg kan ikke huske det. Nej. Men jeg ved ikke, om det... Jamen det, ja, jeg vil skyde på, det mellem 3 og 6 måneder, jeg er der eller sådan noget den stil. Ja. Og har din daglige gang ude på KB og... Mm. Og de faciliteter ja. Derude. Lige præcis. Og jeg havde det fint med, i forstand med både spillere og klub og træningsmiljøer. Det var fint. Altså absolut topklub værdig. Og ender også med, at de bliver mestre denne ting. Så hatten af for det. Og respekt for det. Det var bare nogle andre scenarier i min verden, men det synes jeg, der gjorde, at jeg handlede anderledes. Så tingene kunne have set meget anderledes ud. Men sådan er det jo, at der bliver truffet beslutninger. Man gør nogle ting.
Og det har jo altså en konsekvens, både på godt og ondt, sådan er det jo. Ja, jeg vil sige, noget af det, som jeg i hvert fald husker, og som mange nok husker, det var, at der var et vist ego omkring Max Strudal. Altså, man satte ikke sit lys under en skæppe. Altså, har det også spillet ind i, at jeg skal fandme ikke sidde på bænken i en fodboldklub her, altså i en dansk klub? Ja, men jeg tror ikke det så meget det der med at sidde på bænken i en dansk klub. Jeg tror mere, at det var i den situation, jeg netop var i, hvor jeg var kommet tilbage fra en skade. Det var vigtigt for mig at spille og få spilletid og spillepraksis for at nå mit topniveau igen. Og så også at bevare min landsholdsplads. Mm. Det tror jeg var allervigtigst. Altså, det kunne lige så godt have været vendt om, hvor det havde været Brøndby, og hvis de havde lavet det samme, jamen, så havde jeg måske trådt ud der, så jeg var ind i FCK. Ja. Fordi det jo, de henter mig jo så efterfølgende, så der var jo interesse for begge af de her klubber. Og der bliver du købt fri af den her Vejle kontrakt? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej. Fordi der er Bosman-dommen ikke faldet endnu. Den falder først, så vidt jeg husker, at det er i 96, at den falder. Så det er også igen Per Birkegaard, der tager kontakt med Vejlekøbmænd, og det gør så, at de henter mig, og jeg laver aftale med dem. Så det er sådan set stadigvæk rettighederne, der er hos Vejlekøbmændene, men jeg spiller i Brøndby. Og det er så også derfor, at Per Bjerregaard jo, og det var så under opsejlingen alligevel, for vi havde et par succeser i år der i Brøndby, at han er tæt på at sælge med mig til engelsk fodbold, hvor at de så også kunne have indhentet en pæn klækkelig sum på det og fortjeneste på det i den tid, jeg havde været der, og så der ville selvfølgelig også være en portion til Vejle købmændene. Men så falder den her bossendom, fordi den aftale falder så ikke i årene, så falder den her dom, og så er jeg faktisk en fri mand, kan man sige. Og det gør så, at jeg igen så træder ud af Brøndby den her gang, for så at finde mig selv en klub i udlandet, hvor jeg eventuelt kan slutte karrieren af på. Og så tager jeg til Næstved for at spille en 3-4 måneder, sådan lidt pro forma og holde mig i gang, og så indtil jeg har fundet min klub. Og så sker der det uheldige endnu en gang i min karriere, at jeg så ødelægger korsbåndet i et andet knæ. Og det betyder så, at de klubber, der lige stod der og ventede, det bliver så nogle andre valg og andre muligheder efterfølgende på grund af den knæskade. Og det ender så med, at jeg laver en aftale med en græsk klub, der hedder FC Santi, som også ligger i den bedste græske række, altid nummer 5-6 stykker, og lå og kæmper altid om at få sådan en europæisk deltagelse. Mm. Så de satte lidt, havde en østrigsk træner, som havde et tæt forhold også til Ottmar Hitzfeldt, så han var meget interesseret i at hente mig derned. Og lave en 3-årig aftale med dem, fin aftale, og kunne virkelig godt, eller ville rigtig gerne slutte af der i de 3 år, kunne jeg sagtens virkelig se mig selv der. Ligger oppe i Nordgrækenland, lige oppe i bjergkæden, 100 km fra Istanbul og lige ned til vandet, det hele. Fantastisk lille klub, men et godt miljø og nogle gode rammer. Men jeg var også afklaret med, at hvis jeg fik skader igen, så ville jeg endegyldigt stoppe, fordi der havde jeg ligesom haft flere store skader. Jeg har haft 2 knæskader, som nævnt, og så også en ankelskade, hvor jeg fik nye ledbånd og sådan ting. Så jeg synes, jeg havde været midt igennem, og der var efterhånden også så stor slitage på kroppen, at det også havde nogle konsekvenser på den lange bane, hvis jeg fortsat. Og så er jeg så uheldig, kan man sige, at jeg efter 3-4 måneder faktisk dernede får igen en mindre knæskade. Det er ikke en stor knæskade, men det er noget menisk. Men der var jeg bare filled op af de her genoptræningsforløb og sådan ting, og så besluttede man, så stoppede jeg. Så jeg stopper jo der som 29-30-årig allerede, kan man sige. Ja, og så begynder den civile karriere, kan man sige. Kan du huske fra din Brøndby-tid nogle af derbysne? Kan du huske, hvor mange mål du scorer imod FCK? Nej, men jeg ved, jeg scorer mod dem jo. Men jeg har aldrig scoret. Scorer imod dem i Parken engang, hvor vi vinder 2-1. Okay. Men dengang, der havde Brøndby jo teten i dansk fodbold i hvert fald over FCK. Ja. Bliver I mestre de 2 år, du er på? Vi bliver pokalvinder. Pokalvinder. Ja, og så får vi bronze og sølv. Jeg bliver ikke mestre med Brøndby. De bliver, efter jeg stopper, der kommer hele det der kul op, som jeg nævnte før, og med til at skabe mesterskabet. Men vi var en rigtig fin udvikling, hvor vi gik, eller vi lå der på bronze og sølv, og så bliver vi pokalvinder i 94. Hvor jeg også, sådan lidt sjovt, anekdote, jo netop spiller mod Næstved i Parken, som jo også er lidt af et hjertebånd barn fra mig, i og med, at jeg har været dernede af flere ombæringer, kan man sige, og også haft succes dernede. Men det er lige nok, at dem, jeg skal møde i pokalfinalen, og i og for sig er det en elendig pokalfinale, altså rent spillemæssigt ikke særlig køn, og det ender også ud i en straffesparkskonkurrence, hvor jeg faktisk vælger ikke at sparke mod min gamle klub. Det var der så nogen, der var lidt irriteret over, at jeg ikke ville det, men ja, det var bare respekt for det, der valgte jeg ikke at sparke. Jeg kan have sådan en anekdote i hovedet, som du måske kan bede eller afkræfte med. Jeg kan huske en gang Næstved spiller, og der er indbrud i omklædningsrummet,
og der bliver stjålet for et eller andet beløb. Nu kan jeg ikke huske, hvad det er. Nu siger vi, der bliver stjålet for 60.000, og 40.000 af dem, det er din guldkæde. Ja. Er det noget, du kan huske? Ja, jeg kan godt huske, vi er ude og... Jamen, jeg kan faktisk ikke huske, om det er Brøndby eller det er FCK, hvor vi er ude og spille i en mindre klub i pokalen. Det kan jeg faktisk ikke huske. Hvor vi har indbrud, og der bliver faktisk alle vores ting bliver stjålet, både af uger og guldkæder. Alt det der var bare flået væk. Og jeg tror faktisk ikke, det er en guldkæde, men jeg tror faktisk, det er et ur, jeg får stjålet dengang, uden at være helt sikker på det. Og det er faktisk et stort tab, fordi det ur fik jeg i forbindelse med det schweiziske mesterskab. Så det har en stor affektionsværdi for mig faktisk, men... Det var så sådan er det. Sådan er det. Ja. Så begynder man at låse dørene til omklædningsrummet. Ja, så begynder man måske ikke at tage sådan nogle uger på og med til kamper og sådan ting. Så gør man det i nogle andre anledninger. Ja. En lille anekdote også fra efter du skiftede til Brøndby, så i 95 er der pokalfinale i Parken mod AB. FCK mod AB i Parken. Vi vinder 5-0. Mm. Helt fantastisk. Ja. Men til den kamp har mig og min... gamle FCK-venner jo lavet et banner, jeg kan huske, vi skulle have et land, der kunne skabe noget opmærksomhed, ja. og valget står sådan imellem de her to slogans. Hilden er luder, hun var kulturminister på det tidspunkt, hun skulle overrække den her pokal. Jeg tror, hun havde sagt noget med, at fodbold var ligesom sex, det var meget sjovere at være med end at se på. Eller okay, så på den måde. Der lå et eller andet der. Ja. Og det andet budskab, det var, at Strudal skal dø. Mm. Og det blev så det sidste budskab, vi tog med ind. Jeg kan huske, på det tidspunkt skabte en masse røre. Mm. Altså, folk blev meget farvet, der blev skrevet tipsbladet op på tv og sådan noget, blev der snakket om det. Mm. Hvordan tog du den situation ind? Altså, jeg kan ikke huske det lige nøjagtigt i konteksten der efterfølgende, men jeg kan godt sige her i bagspejlet, så har jeg da åbenbart følt mig fint provokeret af det, fordi nu har jeg jo sådan, som sagt snart 50 års fødselsdag, så det er ikke lige sket om hjørnet, i hvert fald det, I profiterede der. Det er jo så ganske godt tilfreds med, men jeg kan faktisk ikke huske, hvad der skete i konteksten der, men jeg plejer jo at kunne forestille mig at trække lidt på smilebåndet og sådan ting. Altså, jeg kan jo godt lide, at der er noget på spil, og der er lidt hype, og der er lidt pres. Så jeg kunne forestille mig, du kunne nok fortælle dem færdigt, at jeg er kommet med en eller anden udtalelse på det, eller et eller andet andet. Altså, men jeg kunne forestille mig, at det var noget, jeg godt kunne lide i hvert fald. Jeg kan huske faktisk, at du sagde, at det tog du overhovedet ikke seriøst. Altså, det var fodbold, og det var lige, at du tog det lige så seriøst, som når der stod folk ude på Brøndby Stadion, og råbte, de elskede dig. Altså, det var fuldstændig på det niveau, og det skulle der selvfølgelig være plads til. Og det var skuffet, det lagde det sådan ligesom ned, fordi folk tænkte, at her var der noget, man kunne gribe fat i. Og, man kunne se på sig, at I blev ikke rasforfuldt eller noget sådan. Nej, præcis. Præcis. Ja. Og det var... det var jo også, altså fra vores side var du jo pisseirriterende, ikke? Ja. Fordi du havde været i FCK, og du var jo en stjerne. Altså det var, hvis du havde været ligegyldig, så er der jo ikke nogen, der gider, men og så ryger du så derud og hakker relativt mange. Du var jo en succes i Brøndby. Altså, ja. Nu kan jeg ikke huske det helt, men det er et eller andet, jeg har et scoringsgennemsnit på en scoring i hver anden kamp eller noget i retning. Det er stærkt, du har research flot. Så det er jo desværre en fin procent, du har der. Ja, det er rigtigt. Ja, det var også nogle rigtig gode år. Og det kan man sige, hvis man ser i bakspejlet på det, så har jeg jo på en relativt kort karriere, kan man sige, fra jeg var der 19 til ja, 29-30, knap 10 år, der nåede jeg jo alle de ting, jeg gerne ville som spiller, og som jeg kun kunne drømme om, eller som jeg drømte om som knægt, kan man sige. Det var jo at spille for nogle af de største klubber i Danmark, og være på landsholdet, og også komme og spille i udlandet. Og jeg fik jo lov til det hele, inden jeg tog den her hårde beslutning om at stoppe. Så jeg har jo været vanvittigt heldig og privilegeret også at sætte i bakspejlet, at jeg har fået lov til at få alle de her fantastiske oplevelser. Og ikke mindst møde alle de her fantastiske mennesker i de forskellige klubber. Mm. Det er utroligt bedre over, som jeg også indledningsvis sagde til dig, at du kommer her i dag. Jeg synes, det er hyggeligt og sjovt. Gamle anekdoter, og vi skal også være bedre og dygtige til Danmark at huske på gamle spillere og sådan ting, hvad de har præsteret og betydet for klubberne og været med til at skabe de her klubber. Og det er jo sjovt, og de her ting skal vi bevare, så de bliver ført videre, og det skaber noget fantastisk. Jamen, og grunden til, at du overhovedet er spændende, er jo også, fordi du er den person, du er. Ja. Altså, jeg kan huske på et tidspunkt, hvor du bliver spurgt af en journalist, om du nogensinde har sagt noget, du fortrød. Og så tænker du dig om, og du tænker sig, ja, der er faktisk én ting. Jeg kom vist en gang til at sige, at jeg var Europas bedste angriber. Og det passer naturligvis ikke, for jeg er verdens bedste angriber. Ja, præcis.
Og jeg tænker, at de der typer, altså det er jo, jeg synes, vi snakker meget om, at der er for langt imellem dem, og man gerne vil have dem, og jeg synes, klubberne bliver, jeg skulle sige, bedre og bedre, i min optik dårligere og dårligere til at banke de der folk i hovedet og sådan noget. Nu synes jeg, fra mit perspektiv, nu har vi sådan en som Victor Fischer, som giver sig selv, og som er sjov, og som, altså, som også... Han sælger billetter. Han sælger billetter, ikke? Altså, hvordan ser du sådan en som ham? Altså, en ting er værdi for FCK med hans, altså fodboldmæssigt, men værdi også som personer for hele ligaen også. Jeg synes, han er en berigelse. Altså, jeg kunne se mange lighedstegn op i forhold til på måden, jeg selv var på, også som spiller. Men jeg synes, han er en berigelse for hele ligaen. Altså, jeg synes, at jeg kan jo godt lide, når en spiller kommer ind og tager et ansvar. Og han er også tør at tage bladet fra munden, men også levere varen. Mm. Og det er jo den sammenhæng, der skal være. At hvis du tør sige nogle ting og være lidt fræk, som han jo også er med et smil og et glimt i øjet, som er tydeligt, og det er jo også vigtigt, at han har det, at der er han jo dygtig, der ved han, der er han jo bevidst om, hvordan han fremtræder. Og det synes jeg, han bevarer. Så er der stadig noget humoristisk i det, men han leverer varen spillemæssigt. Og det betyder jo også, at folk jo også på den måde tager ham ind under deres vinger og accepterer ham og bliver glad ved ham, fordi han er jo ikke bare sådan en tom spiller, det der, som man siger, tomme tønder, der buller højst der med at stå og skrige op, uden at levere varen. Og det er jo det, jeg selv altid har ønsket. Jeg kan godt lide at lægge pres på mig selv, da jeg spillede. Altså det var for at hype mig selv, hype kampen, få endnu mere pres og fokus på det, altså elsker jeg at spille. Og på mig virker det lidt det samme som Victor Fischer her med, at han kan godt lide at komme med nogle kommentarer, nogle små stikpiller og nogle små episoder og gimmicks og sådan ting. Men han leverer også varen, og han gør det med glimt i øjet, og det synes jeg er fantastisk. Og følelser er jo noget af det, vi alle sammen gerne vil se. Og det er fodbold. Følelser er fodbold. Så vi to sidder her og snakker Brøndby FCK og sådan ting. Det er følelser, og det er fantastisk, og det er jo det, at fodbold lever af. Så jeg synes jo at på den måde igen, at han er en berigelse, og det var et godt valg. Jeg var selv meget spændt på, hvordan det ville udvikle sig, da de lancerede, at han skulle starte i FCK. Altså, men jeg synes han har leveret top. Altså, jeg synes, han har leveret over al forventning, og har været med til at genrejse det her FCK-hold, specielt offensivt, synes jeg. Men jeg kan godt lide hans personlighed, at han har også det her frække glimt i øjnene, og han tager godt sige nogle ting, som faktisk godt kan være lige på kanten, også til at være en lille smule kompromitterende, både for ham selv, måske også for sine holdkammerater eller sin klub, men han står ved det, han står fast, og han leverer stadigvæk varen og er en langt over gennemsnitsspiller, langt over Superliga gennemsnitsspiller. Så det er jo så på den måde retfærdigt at gøre det også, at han tager et ansvar og står ved det, og kan udfylde det ansvar, han tager. Det kan jeg godt lide. Når vi nu snakker om Brøndby FCK igen her, derbystemningen og sådan noget, det er jo noget helt særligt i Danmark. Altså, kan du prøve at beskrive, nu har du været spiller, og du har været på begge sider, og jeg ved jo, at de første kampe, du spillede for Brøndby mod os, der var du den spiller, der fik allermest opmærksomhed, og den var mest hadet. Altså. Ja, det var jeg. Hvordan det har jo så selvfølgelig bare været med til at tænde dig, sikkert. Helt vildt, men hvordan har det været for dig, de kampe der? Jamen, de har været, altså igen, altså, de her derbys, de er jo så følelsesladet. Altså, en ting er, at der er noget resultatmæssigt, der står på spil. Men det jo igen drejer sig om, det er jo ærekærhed og stolthed og følelser. Og at man har håneretten i en god periode, indtil man mødes igen. Og det er jo sindssygt vigtigt for ens selvforståelse. En ting er de her direkte indbyrdes opgør rent pointmæssigt, men det er også vigtigt for ens selvforståelse, at man viser klassen i de opgør. Og det er jo i de store kampe, som man snakker om, at man også som spiller skal træde i karakter. Så det er jo i de her kampe, at man dels gerne vil vinde, men man også gerne selv vil performe rigtig godt for at vise og retfærdiggøre, at du også selv ser dig som en dygtig spiller, og det er derfor, du er en af de bedste klubber. Så der er rigtig, rigtig meget på spil, rent følelsesmæssigt hos de enkelte spillere, men også det enkelte hold, i at få så godt et resultat som muligt i de her kampe. Der står rigtig meget på spil. Meget mere, end man egentlig taget, tror jeg. Det gør der også for os fans. Ingen tvivl om det. Det er jo virkelig frustrerende for tiden. Jeg var til en 50-års fødselsdag i weekenden, hvor der kommer en pige hen, som jeg kender som sød, og så siger jeg hilser på hende, så siger hun, 4 gange i træk, og jeg kunne slet ikke forstå, jeg måtte sige, hvad siger du? Jeg kunne slet ikke sætte det ind i kontekst, ikke? Altså, så skal man høre på sådan noget fejl der. Når vi nu er ved derby, så kan man sige, de sidste 4 gange,
har vi, har FCK tabt, og man har snakket marginaler, og hver kamp har været det. Men hvis man taber 4 gange i stræk, så er det jo, så gider jeg ikke høre på, så er det 1%, der mangler, 2-3, altså. Så er det jo en dominans på en eller anden måde. Hvad er det, Brøndby gør rigtigt, og hvad skal vi gøre i kampen i Parken for at vinde det her, så det ikke bliver 5. gang? Det er jo nogle spændende spørgsmål. Nu skal vi også lige sige, du kender jo Brøndby ret godt. Du har været assistent under både Thomas Frank og senest her under Zornik, inden du stoppede. Så du kender i hvert fald en del til dem jo. Lige nok det. Jamen altså, der hvor jeg synes, at Brøndby har lagt på, det er jo i det her voldsomme ultimative presspil. Og det udfordrer måske det mest sårbare sted, som jeg ser det i øjeblikket for FCK, og det er defensiven. Og det er jo også det, hvis vi ser helt nykterne og går ned og virkelig analyserer enkelte detaljer, så er det jo generelt også det, at det stadigvæk svigter lidt, når det kommer til the edge, altså hvor det virkelig står på en knivsæg. Så er det jo stadigvæk nogle individuelle fejl, det er også nogle holdmæssige defensive fejl, der primært bliver lavet. Fordi jeg synes jo, som vi har været inde på efter, at blandt andet en Victor Fischer er kommet ind på holdet, at man har fået en Santander tilbage, at man også, jeg også ser Jonas Vind, som jeg synes er rigtig meget FCK-DNA og passer sindssygt godt ind i forhold til en Cornelius, som en mester. Altså jeg så for alvor ham træde karakter, hvor jeg så noget af det her gamle FCK-DNA, da de vinder i overtiden mod FC Nordsjælland. Hvor det jo netop er Vind, der kommer ind, aller lidt af Allan Cornelius, og hætter den, vinder med sin fysik, og med også sin styrke i hovedspillet, hvor han hætter den videre over til Santander, der så hætter den ind i kassen. Det er jo klassisk FCK. Og der var det for mig en klar vending på den her lidt derute, der har været, eller virkelig svære tid for FCK. Der kunne jeg se rent offensivt, at okay, nu begynder der at komme noget substans, som vi ikke har set i lang tid, at der sker en vending nu rent offensivt. Men hvis lige gør færdigt, så synes jeg stadigvæk, at der er udfordringer rent defensivt med det forsvar. Jeg har ventet rigtig lang tid på, og det tror jeg også, en Ståle har selv som træner, at en Erik Johansson er kommet tilbage. Fordi han har erfaring, rutinen og roen, og det kan godt være, at Ståle også udtalte, at han virker lidt rusten i den første kamp. Det gjorde han også. Men alt andet lige, det må man også forvente, når man er ude med sådan en skade. Det kan jeg tale med om selv. Der går mange gange næsten det samme tidsrum rent spillemæssigt, før du kommer helt op på dit normale edge igen, eller niveau igen, level. Men hans erfaring er stadigvæk ekstremt givetid for det her forsvar. Så han kan gå ind og gøre en forskel i de næste kampe også, hvor Brøndby kommer på besøg. Og give noget mere ro til det her forsvar, og også nogle af de andre kan læne sig lidt op af ham. Så det tror jeg kan være med til, måske, at skabe, at den kan kippe den anden vej. Men ellers så kan man sige, det er jo den her ro på kuglen, at du skal kunne spille dig ud af Brøndbys pres. Og i de foregående sæsoner vil jeg sige, der har været to hold, der primært kunne det. Det var Nordsjælland, som er ekstremt dygtig på kuglen og i boldomgangen. Og så var det også det tidligere FCK-hold, hvor I også via de her europæiske kampe havde opnået et rigtig, rigtig højt niveau, hvor at holdet ikke lod sig stresse af, at der kommer et hold bullerne. Altså, som vi to sidder her nu, så er der nogen, der vil føle sig stresset, hvis vi er i den afstand af en anden. Men det er du ikke på den internationale hylde på erfarne spillere. Der er det først, når du er helt herinde, ikke også? Og det er faktisk det, der er det afgørende, det er, lader du dig stresse, lader du dig sætte under pres, eller formår du at bevare et overblik, og så finde den rette løsning, finde de rigtige løsninger, og spille dig ud af det pres. Fordi spiller du først igennem Brøndbys første pres, så åbner der sig kolossale rum op, og så er de faktisk virkelig sårbare. Og det er det, jeg synes, at FCK har haft lidt problemer med. Både at stå distancen rent fysisk med det her Brøndby-hold, men også at spille sig ud af presset. Og det har så også fuldt resulteret i nogle klassiske forsvarsmæssige brøler og fejl. Og det er jo lige fra, at man giver et frispark på kanten af feltet til målmandsfejl og whatever, vi kan tale om. Ikke? Så jeg synes, at den forskellen på det tidligere FCK-hold og så det nye, det er rent forsvarsmæssigt nu. Jeg synes, de har rettet rigtig meget op på det angrebsmæssige. Og har fået deres fejlighed tilbage, også blandt andet med en Vind, der kommer ind, fordi han giver den power. Jeg synes jo, at FCK havde en udfordring også i starten af sæsonen med at finde den power rent offensivt, fordi Santander var ude med sin skade. Cornelius har man mistet, Vind og Delaney har man mistet, Sanka har man mistet. Det er altså 4 klassespillere i hovedspillet. Hvem går ind og tager over efter dem? Jamen, der var ikke nogen.
Og det vil sige, at man bliver nødt til at finde nogle andre måder at bryde igennem på, gennembrugsmuligheder. Og det tager tid at arbejde med de her mønstre og finde andre måder at gøre det på, når man ikke har de spillere, der kan det andet. Altså, hvor man kendte i FCK, at hvis de ikke spillede sig igennem og kombinerede, så slår man det tidligere, det høje indlæg i bagrum, så kom en Cornelius eller en Sanadera og smadrede den ind i kassen, eller i hvert fald hættede den på tværs, og så kom den næste væltende ind, en Delaney, på fuld løb og hættede den ind. Ikke? Og man var truet, altså når du har et hold, hvor der er 5-7 fantastiske hættere på, som er over gennemsnittet, jamen, så er hvilket som helst hold i Superligaen er presset. Og det var det, som blandt andet FCK også havde sådan en ekstra styrke, eller måske deres hovedstyrke, samtidig med at de stadig var rolige og dygtige på bolden med den erfaring, de havde fra de internationale kampe. Og det er det, de er ved at bygge op igen. Og så jeg synes, de nærmer sig nu tidligere eller fordomstiders niveau. Og det kan sagtens være, når vi går ind, som vi gør nu og begiver os ind i den sidste halvdel af mesterskabsslutspillet, at de faktisk kommer til at gøre en større forskel i de afgørende kampe, både mod Midtjylland, men måske også Brøndby, end de har gjort i den første del af det, fordi der var jo nogen, der havde profiteret lidt, at de ville, FCK ville komme til at gøre en stor forskel i mesterskabsslutspillet. Det har de i min terminologi ikke gjort endnu, fordi de har jo ikke rigtig vundet mod de hold, som ligger 1 og 2. De slog selvfølgelig, som vi snakker om, Nordsjælland inde i parken der i overtiden, men lige nøjagtigt imod Brøndby og Midtjylland, der har de jo ikke rigtig formået at gøre en forskel og være en faktor, kan man sige. Men det kunne de godt komme til at være i de sidste kampe her. Det bliver interessant at se. Ja. Ikke? Men der har været en udfordring, synes jeg, fordi man har manglet den her konstanthed, både forsvarsmæssigt, men dem, man mistede, det er, at både Sanka forsvinder, og så en Johansson går ud og bliver skadet. Ikke? Så står man der med nogle helt unge spillere. Også lidt udlændinge, som bliver kastet for løverne, kan man sige, ja. Og ikke er klar til det. Og det koster på det her niveau, når det er så tætte kampe, som gør. Så har man haft en midtbanekonstellation, synes jeg, som har været udfordret. Fordi at Delaney forsvinder, hvor der har været en fin harmoni mellem en Kvist, som havde været lidt mere den holdende balancespiller, den defensive, den sikre, og så har man haft Delaney, som har fået lov til at bulle med, fordi han vidste, at der var gardering for ham i form af Kvist, så han kunne komme ind i feltet og være farlig, og det har man set, at han var til sidst lavet vigtige mål for distancen af, men også med sit hovedspil ind i feltet. Ikke? Men den har man ikke rigtig fundet, den konstellation, før nu, hvor man har for mig spillet med Falk derinde, der synes jeg, at Falk jo netop har det her med, at han kan finde mellemrum, han vender frem, han spiller frem, han løber frem, han kommer med i feltet og bliver en ekstra faktor i boksen, også til at sætte chancerne op, hvor at dem, der har været spillet med derinde før, synes jeg, hvis nu i hvert fald Kvist stadig skulle spille derinde, ikke har været den her modsatrettede spiller, altså han har været mere en pardon til ham, altså det samme. En Gregos bliver for mig for defensiv, en Seca er også en, der gerne vil ligge og være den der balancespiller. Ja, præcis. Ikke? Man har mange af ham der kom med offensivt, men det har man fået lidt, synes jeg, med Falk. Så der synes jeg faktisk, at der kommer nogle midtbanekonstellationer her, som er rigtig spændende. Og hvem Falk skal så spille sammen med, om det bliver Seca på den lange bane, eller at Kvist stadig kan få spilletid. Det styrer Ståle jo fuldstændig, og det kan han jo se i den daglige træning, hvem der gør det bedst der. Men der er ingen tvivl om, tror jeg, at det er fremtidens konstellation med en mere den her lidt offensiv type, og så en mere balancespiller i den centrale. Okay. Og det er også efter at vinde kamp der, ikke? Og så kommer det offensiv igen, som vi snakker om, at nu kommer de rigtige folk med. En vinter kommer ind med de her kompetencer i hovedspillet. Frederico Santander kommer tilbage med sin styrke og kompetencer, hvordan han kan holde i bolden og også være skarp i hovedspillet. Og så samtidig, synes jeg, og det er jo vigtigt at få med, at man får de her spillere ind, som også kan noget at drive bolden, løbe bolden, en Falk, en Victor Fischer, en Robert Skov, som også har de her kompetencer, der kan spille, der kan kombinere. Så begynder det jo lige pludselig at lige noget igen, fordi så er det ikke sådan en enstrenget måde at gøre det på. Så har man igen i sin flere strenge at spille, hvor så har man både luftspillet igen til de gutter der, men man kan også stadigvæk kombinere og spille med jorden, og så begynder det at blive komplekst, for modstanderne skal dække af for. Så jeg synes, tegningerne begynder at komme igen til det FCK-hold, og når Johansson her, som han nu er, kommer tilbage, så kan det være ham, der kan være tungen på vægtgående til, at det kipper i nogle af de her derbys igen. Men det er mange steder, der er marginaler, der skal tippe. Præcis. Det er noget forsvarsspil, det er hold i bolden, det er modstå noget pres, det er, så det er mange steder. Det er det. I forhold til, altså, i hvert fald til Brøndby, er det jo kunne spille. Der er mange tandhjul, det er det. Som skal spille sammen, før at marginalerne tipper over. Præcis. Det er ikke bare at få løst Johansson i midterforsvaret. Præcis. Det er ikke nok. Præcis. Det er alle tingene, der. Enig. Og det er det, jeg synes, der har været
problemet, hvis man kan sige, eller udfordringen forståeligt, det er, at det har været på så mange punkter, hvor han er blevet overrasket, eller han, måske han også forventet det, men måske han ikke regnet med, at det tog så lang tid at få det på plads. Og så har han selvfølgelig været uheldig med at få nogle skader på nogle centrale spillere, som kunne have givet ham stabiliteten. Mm. Nu har han begyndt at få dem tilbage, og de kommer i form igen og i spillemæssig form, og så begynder resultaterne også, som vi har vist sig nu, at blive bedre og bedre. Og de her kampe i topkampene, hvor vi snakker, at de møder 1 og 2, jamen det er også en knivsæg nu, ikke? Det bliver tættere og tættere. Så det er de små marginaler, men det har helt klart været... Det har brændt på den offensive del, det har brændt på midtbanedel, det har brændt i den forsvarsmæssige del. Så det har været rigtig mange ting at skulle gabe over og have til at flaske sig igen og forstyrre på igen. Ikke? Og det tager bare tid på et fodboldhold. Men det er jeg sikker på, at med den gruppe af spillere, der er tilbage nu hos FCK, der vil de kunne blive en endnu svære modstander mod både Brøndby og FC Midtjylland her i den anden del af mesterskabsslutspillet. Det er jeg slet ikke tvivl om. Og næste sæson, der forventer jeg, at vi ser et FCK-hold tilbage på helt normal fordomsstyrke. Og det siger jo så også selvfølgelig med udgangspunkt i, at man måske også styrker sig stadig i transfervinduet, men at man heller ikke afhænder sin bedste spillere. Der ser jeg i hvert fald en Sandager som en vigtig brik, en Johan som en vigtig brik, at man kan holde fast i de her spillere. Og det er så også det, jeg altid siger med, at hvis du skal have et mesterskabshold, så skal du kunne bevare den samme stamme og de samme spillere i en 2-3 sæson. Det er måske først i den tredje sæson. Du kan være heldig, at det lykkes allerede i anden sæson, men primært er det måske først i den tredje sæson, at det hele kulminerer, at du har relationer, der sidder i skabet, og man kan køre med den samme stamme, og så vinder man også et mesterskab, eller så er man i hvert fald aspirant til det, kan man sige, at vinde det igen. Ikke? Så jeg forventer, at FCK er tilbage på helt fordomsstyrke i hvert fald. Måske allerede nu her den anden del af mesterskabsspillet, men det er altså for næste sæson. Ikke? Håber i hvert fald, at vi slår Brøndby og taber til Midtjylland. Det vil du gerne tage med. Ja, det er sådan, selvom det ikke er sikkert, det er nok. Nej, det er præcis. Nu nævnte du selv det her med Jonas Wind, og det betyder i hvert fald meget for de fleste fans der, men man har nogle spillere, der kommer op gennem rækkerne og er på holdet, og nogle danske profiler og sådan noget. Nu kan man sige, ikke fordi vi lige, det elsker altid at bashe Brøndby, men du siger, vi har jo et Brøndby-hold, hvor startelveren, der er ikke nogen, der taler dansk. Morlæs, du har Christian Nørgaard, Fisker, noget i den retning, ikke? Men så sidst her, ikke? Jo, som ja, kommer ind, ikke? Det kommer aldrig til at fungere, men det er så, hvad det er, men hvad hedder det? Altså, hvor meget betyder det for en klub også? Fordi en ting er, det betyder noget for os fans, men hvor meget betyder det en trup og en klub, at man har nogle af de her, som har trådt sine barnestøvler derude? Jeg tror, at det har ekstremt stor betydning. Både, som du nævnte her, for jer som fans, fangruppering, fordi man kan se, at det her det er jo rigtig FCK-DNA, at man har en kerne på sit hold, som ved, hvordan kulturen er helt nede fra ungdomsrækkerne op gennem, og man ved, man har fulgt dem også som fan, når de står ude på ungdomsbanerne, har man set og set dem derude i de der år der, hvordan de er blevet bygget op. Så det er jo igen den her identifikation, der er med den enkelte spiller, og man har fulgt dem, altså man har jo et meget mere nært forhold til sådan en spiller, og også føler ham som en klubbens spiller, en klubbens repræsentant. Og de er sindssygt vigtige at have, sådan rent igen følelsesmæssigt overfor betydning er de sindssygt vigtige, men de er delt med også vigtige med det arbejde, der bliver lagt i akademierne i dag, og med alle de penge, der bliver lagt i ungdomssektoren. Mm. Og jeg er ikke et sekund i tvivl om, at Brøndby, det gør lidt ondt derude, at man ikke har flere fra sin egen masterclass inde på det her mesterskabshold. Man har jo, kan jeg godt tillade mig at sige, uden at de bliver altid for irriteret på mig, men sådan er det jo, at man har jo på en eller anden måde prøvet at få lempet nogen ind lynhurtigt af bagdøren, som kan komme med ind og repræsentere den her masterclass, en Frandrup, en Brugs, så har man forlænget med en Krone. Men det er jo spillere, der sidder ude på bænken og kun er med i nogle enkelte sporadiske indhop og så videre og så videre. Og som du har fuldstændig ret i, så er der jo ikke noget rigtigt masterclass DNA på det her hold. Altså nogen nævner en Nørregård, men Nørregård er jo Lyngby-dreng, og var der jo kun en kort tid, hvor han var blevet videre til Hamburg Sportsforening. Mm. Så han er jo ikke rigtig DNA, masterclass DNA på den måde fra Brøndby, vel? Så der er jo ikke rigtig, altså man må sige, det er et sammensat hold af udenlandske spillere. Det har vi jo også set nogle gange fra FCK, selvom at der jo stadigvæk har været en kæde eller en række spillere op gennem gelederne, som i hvert fald har haft DNA'et på et eller andet plan. Men det har Brøndby ikke, og det tror jeg, hvis der skal være en lille smule malurt i bæret,
hvis det er dem, der trækker mesterskabet i år, som det jo ligger til og ser ud til, så tror jeg, at det er malurten, at man ikke har formået at få noget udbytte og output ud af alle de millioner, eller det tocifrede millionbeløb, der er smidt ind i masterclass, at man ikke har fået noget derfra. Mm. Det tror jeg gør lidt ondt på selvforståelsen også. Altså man er glad for mesterskabet, og de har også higet efter det lang tid, og det har været sindssygt vigtigt. Det er sindssygt vigtigt for deres selvforståelse, at de får det derude nu, og man kan måske også sige, at fansene måske også virkelig er nogle af dem, der fortjener det efter. Og også nu nævner du, at du får lidt drillerier, fordi I har tabt fire gange, men jeg tror, det er 12-13 år, de ikke har været mestre derude på Vestegnen. Så jeg tror, ja, der tror jeg, I har bedre, og I kan nok huske det lidt bedre i jeres mesterskaber, som ikke ligger så lang tid tilbage. Ikke? Men der har de lidt svære ved det derude, men de har virkelig stået brask og bram og har støttet op omkring det her fodboldhold i de hårdeste tider, hvor de jo også virkelig er blevet nedgjort i lang tid, og blevet hånet, og hvad skal jeg sige, men de har udvist en fantastisk, og det synes jeg jo netop er kredit til rigtige fans, at man de også i modgangstiderne, i svære tider, står ved sin klub og ser sit hold, og det synes jeg Brøndby-fansene har gjort rigtig, rigtig flot på helt eksemplarisk vis. Så hvis der er nogen, der fortjener det mesterskab, ja, så er det godt med alt det. Så er det vel fansene, ikke? Så må vi sige det, ikke? Så må du så satse på, at næste sæson, så kan I trække det tilbage, trofæet ud til København, men det er rigtigt, at det har en kæmpe betydning, at en vind kommer med ind på det her FCK-hold, og også har det her FCK-DNA, også med de spillere, man har afhændet i form af Sanka og Delaney og Cornelius og de der ting. Altså, der har jo været nogen i hver kæde, som har haft den her kultur inde under trøjen og i hjerteregionen, kan man sige. Og det er vigtigt at få de her spillere kanaliseret ind igen. Og for mig personligt på FCK's vegne er varm om hjertet, da jeg ser Vind kommer ind. Og for mig at se, bliver han jo ikke bare skiftet ind, netop som vi sidder og snakker om her, fordi nu skal vi have en FCK-spiller ind blandt alle de andre her. Nej, han bliver vitterligt skiftet ind, fordi han er dygtig nok, og han kan komme ind og gøre en forskel. Og jeg synes, han har gjort en forskel hver gang, han er kommet ind. Og jeg synes, at han har det her angrebs-DNA, som FCK har manglet i den her indestående sæson. Han kommer ind og bringer noget af det tilbage af den power, som på toppen der, også i hovedspillet, som de måske har efterspurgt et stykke tid og har manglet lidt et stykke tid. Så jeg ser ham med en stor fremtid i FCK, og forhåbentlig forbliver han skadesfri af det der. Så vil han have nogle rigtig gode sæsoner foran sig, hvor han kan støtte det her hold. Så de her spillere er sindssygt vigtige at få dem ind fra en alder, og derfor er jo med til også at bekræfte hele det arbejde, der bliver gjort i ungdomsdelen i de respektive klubber, og alle de penge, der bliver lagt i det. Altså en ting er, at der er nogle krav fra DBU med nogle licensregler og licenssystemer, men det skulle også gerne udmønte sig i, at man ser et output, at man siger, at vi formår altså at udvikle nogle spillere, der er dygtige nok til at komme ind og gøre en forskel på os på førsteholdet. Så det er jo igen den her selvforståelse, vi snakker om, som klub, og det er jo helt nede fra græsrødderne af og op gennem systemet til både de trænere, der er der i ungdomsrækkerne, som tænker, jamen, jeg kan godt huske, hvordan han var, da jeg trænede ham. Og altså, alle føler jo, at de identificerer sig og har en andel i, at han lykkes på førsteholdet. Og lige når det er bare så vigtigt som klub. Det er vel også for de unge spillere. Altså, der er vel ikke nogen, der gider at spille i en klub, hvor du ved, jeg kommer aldrig til at slå igennem. Nej. Der er ikke en sjæl, der nogensinde kommer på førsteholdet her. Præcis. Så vil jeg hellere rykke et andet sted, hvor jeg bliver set, og jeg kan få chance. Helt enig. Og det derfor er de der succeshistorier vigtige, og det er sindssygt vigtigt at holde fokus på dem, og selvfølgelig hype dem, når de sker, og det lykkes. Så det, fordi det er stor kredit til hele ungdomssektoren, og alle de folk, der har været omkring det, og været med til at skabe den her spiller, at de også mærker det og hører det, når det lykkes, fordi der bliver lagt rigtig mange timer i det og rigtig mange penge i det, så det er dele med vigtigt. Super. Tak fordi jeg måtte komme og forstyrre dig på sådan en meget smuk dag. Nu er der ikke nogen, der kan se det, men vi sidder og kigger ud over vandet her i dit hus og sådan noget. Virkelig, virkelig dejligt. Og selvom jeg i 95 ønskede dig død, så vil jeg så tillykke med de første 50 år. Tak. Alt muligt held og lykke de næste. Og jeg håber, at vi kan følge op med en længere snak anden gang. Meget gerne. Du skal være hjertelig velkommen, eller det er altid en fornøjelse. Og det kan godt være, at der er nogle af dine kollegaer i fangrupperingen, som ikke er så glade ved mig. Men jeg kan dertil sige, at jeg er absolut også glad for FCK-fansene, og har altid også glæde mig over de ting, de har vundet, og de har været med til at skabe. Så bliv ved med det, og bliv ved med at bakke holdet op derinde. Det glæder mig altid at se. Så pøj pøj til jer, og også fremover. Tak. Det er så lidt.
Faldrebet, inden vi slutter helt, Mark, så er der en ting, vi lige skal snakke om, og det er en vis langefinger, som bliver præsenteret i en kamp på Brøndby Stadion, som skabte en del furore på det tidspunkt. Kan du huske det? Ja, jeg tænkte nok, det lige var prikken over yde på det her ellers glimrende snakker og interview, vi har haft indtil nu, Pelle, men sjov nok, du lige skal vende tilbage til den. Jamen, det er rigtigt, den skabte lidt furore på det tidspunkt, og alligevel er det en meget sjov anekdote omkring den. Der er kamp og derby på Brøndby Stadion, og FCK fører 1-0. Og i samtlige, på det tidspunkt, jeg tror, der er spillet 70 minutter, nogle 70 minutter, er jeg blevet svinet til af jer. Og også fair nok, og også med rette, det er jo en del af det, vi snakker om. Der skal være lidt følelser, der skal være noget lige på. Men som sagt, blevet svinet til, og da jeg så udligner, så brænder sikkerne simpelthen over. I ren adrenalin, tror jeg, kigger og alt muligt. Så jeg ryger lige bagud målet, og så giver den der finger der, som der er nævnt og snakket en del om. Og det tror jeg, at det var der ikke rigtig mange FCK-fans, der lige på den måde var glade for efterfølgende. Og nogensinde har helt tilgivet mig, vil jeg sige. Men jeg kan sige, at jeg har ingen problemer med FCK-fans, som er med på. Jeg er glad ved de FCK-fans, som er med til at berige ligaen, så respekt for dem. Men det, der så sker, det er jo, at det ender så, tror jeg faktisk, med uafgjort. Og man kan sige, at havde det været i dag, så havde det jo endt med både en bøde og en karantæne, eller ja, en karantænedom, sikkert med flere spilledages oversiden, kan man sige. Men i den her kamp, der sker der det, at den bliver flot af, og så ser man, at samme Per Bjerregaard kommer ind på banen og tænker, okay, nu får jeg et ordentligt fur i jer, fordi det ved jeg godt, det var lige for meget det gode. Så kommer han ind til mig, så tager han med samme sådan hånd om mig, kigger på mig. Det der, det gør vi simpelthen ikke, siger han. Ej, så altså, sikringen, de brændte sgu lige over, det kogte lige over en gang. Ja, okay, så det skulle så også i orden, også fordi det lige måske er mod dem. Så der var ikke noget med et gult kort, der var ikke nogen karantænedom, og på et eller andet plan, så kunne jeg sgu godt lide lidt den tid der, fordi, som vi to også har snakket om her, det er jo følelser. Fodbold er følelser, og vi alle sammen elsker det spil. Og følelserne er jo med til at hype spillet og gøre det interessant for rigtig mange af os. Og det er jo derfor, vi elsker det. Og der skal være plads til følelser. Vi skal passe på, at vi ikke trækker følelserne ud af spillet. Så en lille pointe er også her, at vi skal måske tænke lidt over i disciplinære udvalg og alt muligt, hvor mange regler, der skal lægges ned over fodbolden, at vi er også med til. Vi skal passe på, at vi ikke dræber fodbolden og den energi og de følelser, som vi alle sammen lever af, som vi elsker at spille.